er lidt... Det er lidt anspændt, fordi at jeg har løjet rundt til højre og venstre, fordi jeg ligesom kunne føle, at jeg kunne måske få nogle backstop. Hold nu kæft, Ronny. Mig og Line Sofie, vi kom godt ind på hinanden igen efter vi begyndte den bar. Men jeg skal da ikke lyve, når jeg siger, at der selvfølgelig er pres på mig på en måde, når nu Benjamin, han begynder ligesom at blinke lidt til Line Sofie, som jeg selvfølgelig er min partner. Jamen det er da klart, at i henhold til Pernille og jeg... Nej, det er da klart, at i henhold til Pernille og jeg, vi har været sammen. Så jeg kan opstå, at i henhold til, at Claire, han så smiler til hende. Og det hænder til, at Arbi, han så kommer ind lige før, at jeg selvfølgelig spiller mig truppe. Og ligesom at være ond. Baby. Hvor han dårlig. Det er da helt vildt dårligt. Paradise Hotel. I aften kl. 22 på TV3.